Hold da op. Ja, jeg vandt talentprisen sidste år. Det har været et sindssygt år lige siden, skulle jeg hilse at sige. I vinters, der stoppede jeg med at tage p-piller. Ja, det gjorde jeg, fordi jeg godt kunne tænke mig at ikke fylde min krop med en masse hormoner. Og jeg kunne godt tænke mig at prøve sådan at mærke min egen krop lidt igen. Jeg havde måske bare ikke forestillet mig, at jeg behøvede at mærke den så meget. Fordi hold nu kæft, man bløder meget, når man stopper på p-piller, hva'? Det synes jeg slet ikke, vi snakker nok om. Der burde være sådan en breaking-bjælke i bunden af skærmen, der kørte hele tiden. Kvinden stopper på p-piller, tre drukner i vaskekælder. Altså, men jeg overvejede at blive bloddonor, om det ville de ikke have. Det var super ulækkert, slap af. Ej, men det kender I godt, kvinder. Det må I da kende. Der, hvor man ligesom har proppet en tampon op og tænker, hvordan fuck i helvede kan det blive ved? Hvor mange skal der op, før det stopper? Kender I ikke det? Det er bare mig og min store fisse. Det vil man gerne stå alene med, det er slet ikke det. Problemet er, at jeg har en kæreste. Ja, man kan undres. Og lige nu, der knalder vi med kondom, og det synes jeg heller ikke er fedt. Jeg synes heller ikke, det er optimalt. Så hver gang med at finde ud af, hvad fanden, der må være noget andet, man kan gøre. Så læste jeg kraftedeme, at man har lavet p-piller til mænd. Genialt! Jeg var helt op at køre over det der. Fordi jeg tænker, jeg har taget de første mange år vores parforhold. Han kan tage de næste mange år. Helt fantastisk. Jeg kommer desværre til at læse en lille smule videre. Det viser sig, at man har lavet p-piller til mænd. De virkede. 0% af mændene blev gravide. Det var helt fantastisk. Men man havde været nødt til at stoppe det her forsøg, fordi der var for mange voldsomme bivirkninger ved det. Der var 320 mænd med et forsøg. En enkelt af dem udviklede en ret voldsom depression. Og langt størstedelen af de her mænd havde ret voldsomme bivirkninger, som for eksempel akne og muskelsmerter og manglende sexlyst og humørsvingninger. Ja. Der er en grund til, at der sidder nogle kvinder og gnækker lige nu, ikke? Ja, amen. Jeg læste det her og tænkte, det kan jeg godt lige sætte mig ind i. Ej, hvorfor er det nu, jeg kan det? Hvorfor er det nu? Kan det være, fordi at det er mig hver måned? Er det ikke vanvittigt? Er det ikke sindssygt? Man har opfundet det her, man har testet det. Det virker! Vurderet. Ej, det er lidt for voldsomt for mændene med de bivirkninger, der er her. Ej, det kan vi ikke byde dem. Nej. Det er bedre, det er bare kvinderne. Er det ikke vildt? På mine p-piller, der er risiko for blodpropper. Der er risiko for, at jeg kan dø. Men vi kan ikke lige overskue, at Kent, han skal have lidt akne i skærmen. Nej. Ej, hvordan skal han næsten få sig at slage fisse med det pizza-ansigt? Nej, det går ikke. Jeg blev bare virkelig, virkelig sur og ked af det over, at man havde stoppet det her forsøg. Så nu har jeg startet mit eget forsøg derhjemme. Med min kæreste. Fordi jeg havde sådan en gammel pakke i overskud, nemlig. Det er lidt svært at få ham til at tage den, putte af det leverpostejen, som jeg gør til hunden, så går det faktisk fint nok. Der er ikke sket vildt meget endnu. Han har jo udviklet et par rigtig flotte bryster, men det er også det sådan lige er blevet til på en eller anden måde. Jeg synes bare, det er ærgerligt. Jeg synes virkelig, det er ærgerligt, at man ikke gør mere ved det her. Fordi jeg synes, det ville klage debatten, og det ville klage samfundet, hvis mænd kunne tage p-piller. Hvis mænd kunne tage noget medansvar. Jeg synes, alle mænd burde være på p-piller. Eller ikke alle mænd. Ikke mænd med magt. Mænd med magt skal ikke være på p-piller. Og det siger jeg, fordi jeg har set kvinder med influenza og mænd med influenza. Jeg ved godt, hvem der håndterer det bedst. Jamen, jeg siger bare, hvis man synes, Trump er sindssyg nu, så forestil jeg ham med humørsvingninger. Bare ringer direkte til Putin. Så er der krig! Eller chokolade, du bestemmer. Jeg hedder Ane Høsberg. Tusind tak, fordi jeg måtte have. God fest!